jeg blevet teamkillet. Ja. Velkommen YouTuber. Nu skal vi have en dejlig, hvad det hedder? Du skal ikke uploade den. Jo, Mathias. Nej, jeg gider ikke. Mathias, hvad synes du om dig selv? Hold din kæft. Eller du skal bare tage lyden fra ham. Det kan jeg ikke. Tror jeg ikke. Kan ikke huske det. Nå. Oliver, hvad synes du om dig selv? Siden du har fået det her frem, så er du blevet helt gak. Ja, det siger jeg også. Det tror jeg også, du gør, når du har fået frem. Så skal du helt sikkert lave den der video. Ja, au, for helvede. Ja, for helvede. Det er et godt ord. Det er et virkelig godt ord, det der. Au, for helvede. Au, for helvede. Det er et virkelig godt ord. Ja. Au, for helvede. Der er lige værre altså, men, når vi har lavet den her video, så hvis I skal skrive en kommentar med det spørgsmål, I gerne vil have, og så en dag, så vil vi måske svare på jeres spørgsmål i en Skype-chat. Nej. Farvel.